helvede. Nu siger du nok, at det er jo, hvad der kan ske, men det er normalt for andre, ja, men ikke for mig. Med brev til Dr. Mønster fra Bløde Kaj. Men selvtiden nu, den røg sig en tur. Jeg prøvede på at lade som om, jeg tog mig en lur. Men med rødt lys, silkelæn og nul erektion, kunne jeg købe min bare røv for at slippe på auktion. Det føles sgu som om at blive kørt over af en traktor. Jeg har prøvet med voodoo og bedt til den fromme, men stadig er der bare gelé i min lomme. Det er sgu noget jeg drømmer. Jeg giver min arm et liv af, men syd for grænsen er der fortsat intet tegn på liv. Hvorfor lige mig? Med den image jeg har, der er det højeste beredskab og altid skyde klar. Hvor fanden skal det ende, som nu denne tøs? Jeg foreslog, at vi skulle snakke om, hvorfor jeg var nervøs. Det er sgu da der, den ligger. Det er al den diskussion. Hvis den sidder, hvor den skal, hvorfor så snakke med nogen?